Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til den allerførste squadbuilder, jeg vil lave på min kanal i FIFA 16. Det er altså en helt ny serie, jeg starter, som hedder Budget Bargains. Jeg har fulgt mig i FIFA 15, I ved lidt, hvad det handler om. Det er egentlig bare lidt ligesom den serie, jeg havde, der hed Budget Builders, hvor jeg egentlig bare byggede nogle billige hold, og så spillede jeg med dem, og så viser jeg den frem til jer. Nogle billige hold, der er rigtig, rigtig gode at spille med. Og som helt sikkert kan føre til succes. Det samme koncept har jeg taget her med i FIFA 16. Den eneste forskel er bare, at jeg har faktisk valgt én spiller, som jeg har bygget hele holdet rundt omkring. Og reglen er sådan set bare, at den spiller skal være non-rare, og så skal resten af holdet være rare. Så ja, det er egentlig meget simple regler. Og i den her allerførste serie, eller episode af serien her, har jeg altså valgt et tredje K-hold med ingen mindre end Ben Yedder. Det er den non-rare spiller, jeg skulle bygge et hold rundt omkring i den her episode, og hvor er han fantastisk. 6 kampe, 8 mål, 2 assist. Rigtig, rigtig god spiller. Jeg kunne så godt lide at have ham på holdet. Solid, altid. 5-stjerner svag fod, 4-stjerner finder. Der er ikke noget, du kan gøre det, altså. Som forsvarsspiller, hvis han løber imod dig, du kan lige så godt bare give op. Han har sat dig af for forhånd. Jeg vil nok anbefale ham, jeg bruger ham på angriber, som er hans normale position. Jeg tænkte bare, det kunne være sjovt at bruge ham på offensive midt, fordi han rent faktisk passer meget godt der. Og det virker egentlig også meget godt, men jeg tror, I kan få endnu mere ud af ham, hvis I bruger ham på angriberpladsen. Så ja. Ham gik det så simpelthen ud på at bygge et fuldt guldhold, eller fuldt rare guldhold rundt omkring. Og vi starter altså med målmandsposten, hvor vi har Marchetti. En spiller, jeg rigtig, rigtig godt kunne lide. En yndlingsmålmand i hele FIFA 14, og igen i FIFA 16 viser han altså bare sin klasse. Fantastisk målmand og rigtig solid at have dernede. På venstrebakken har vi Luke Shaw. Centerbakken har vi Richards. Anden centerbakken har vi Mauricio. Og på højrebakken har vi Montoya. Rigtig, rigtig, rigtig god. Det solide kæde at have dernede faktisk. Det var sjældent, jeg lukkede nogle mål ind. Og det var ikke særlig mange mål, jeg lukkede ind, hvis det endelig var. Richards og Mauricio, altså hurtige og rigtig, rigtig gode fysiske spillere. Richards, pisse hurtig. Og hvis en angriber kommer forbi ham, lige meget, han henter der bare igen, altså. Og hvis han ikke når at hente ham, jamen så kommer Mauricio bare og skubber ham væk i stedet for, altså. Perfekt kombination til centerbacks der. Og Luke Shaw og Montoya, altså. Luke Shaw, stille og roligt, altså. Rigtig, rigtig solid. Og rigtig god til den billige pris, han er faktisk i forhold til, han er for Premier League. Så ham kan jeg godt anbefale, hvis I vil have et billigt Premier League hold. Og det samme med Montoya, ham her kommer jeg til at bruge så mange gange mere i FIFA 16. Han er fantastisk at have dernede. Jeg er virkelig vild med ham, jeg kan virkelig godt anbefale ham. Så ja, vi fortsætter med CDM, hvor vi altså har Sanchez og Kondogbia. Det var en lidt kringlet situation, jeg stod i og skulle have de her to ind på holdet til at fylde lidt. Men det viser faktisk at blive rigtig, rigtig godt. Kondogbia, han er bare solid dernede, altså. I kan se, han er bare total all-round. Han har endda lavet et mål og også to assist for mig. Rigtig, rigtig god. Og det samme er altså Sanchez også. Det, jeg godt kan, det der er lidt forskellen på de to, det er, at Kondogbia virker bare lidt mere sådan, sådan stabil. Han virker mere all-round. Hvor Sanchez er mere bare den der, du ved, der bare skubber folk væk, hvis de kommer. Altså. Begge to er fantastiske spillere at have dernede, og jeg kan rigtig godt anbefale dem. Og nogen, jeg endnu mere kan anbefale, det er altså min venstre midt, Ashley Young. Og min højre midt, Hamouma. Hamouma, ikke så god. Hans pace, 83 er hurtigt, og det, jeg troede også, det var hurtigt nok. Men han mangler bare lige lidt mere. Der er de der gange, hvor folk spiller bare med de der hurtige backs med 92 pace. Altså, der kan han bare ikke gøre nok. Så der var der situationer, hvor jeg blev nødt til at bare spille den for at komme af med bolden. Det var lidt irriterende. Så der vil jeg nok anbefale en anden lidt hurtigere en, hvis man kan finde i hvert fald. Men ellers fint spiller selvfølgelig, det er ikke det. Og venstre midt, Ashley Young. Hvor er ham her vild? Jeg kan så godt lide Ashley Young, og jeg kommer til at bruge ham så mange gange mere. For 6.000, der får du hele pakken. 4-stjerner skills. Altså, han kan dribble forbi enhver forsvarsspiller til hver en tid. Så fantastisk spiller, og ham kan jeg rigtig godt anbefale. Virkelig, virkelig godt. Og I vil også se nogle af de klip, hvor han scorer et mål for mig. Det er så fantastisk. Og sidst men ikke mindst, har vi altså på angriberpladsen her. Martin Braithwaite. Jeg synes, det var fedt at kunne få en dansk gøn på holdet, og det passede sgu meget godt med, at vi lige havde Ben Yedder her jo, som var den non-rare spiller, vi skulle bygge et hold omkring. Og Braithwaite, fuldstændig fantastisk. 6 kampe, 6 mål, 4 assist. Han kan det hele, altså. Han er hurtig, han kan drible, han kan skyde, han kan hit, han kan aflevere, han kan lave finter, og han kan skyde med begge ben. Altså, han har det hele. Så komplet en angriber skal man lede længe efter i hvert fald. Og når man bare har sådan spillere som Ashley Young og Hamouma og
vignetter rundt omkring ham, altså så kan du ikke gå komme galt i byen med ham. Fantastisk spiller, og han sætter alt ind. Tro mig. Så ja, det var sådan set holdet. Mere har jeg ikke andet at sige, så yes. Nu vil vi så se nogle mål, som altid selvfølgelig, som I jo er vant til i alle mine squadbilleder, så yes, jeg håber I nyder dem. Og så er der gerne at sige, at tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nyder den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.